som tager føringen på sin Ducati. Start nummer 9 for start nummer 37, som er Simon Thiersgaard på BMW. Og så har vi som træer, der er i den amerikanske bygget i en R-maskine. Og så tror jeg, at vi har på fjernet, der er det Lars Nielsen. Okay, that's
Ja, Papa.